Høj, der er en her! Der er en her! Jeg kommer. Yes, yes, yes. Jeg Hernede, kommer. hernede, hernede! Bare lige bygge lidt. Jeg skynder mig. Jeg er på vej. Jeg er på vej. Han kommer nu, han kommer nu! Jeg er lige her! Hjælp! Fuck. Jeg nokker den ene, jeg nokker den ene. Åh, der er Stærk. det skal fucking klippes. Det var fucking sygt. Ja,